arm, tag min arm. Lad os skride og let nå. Bare glem mig for jeg står. Jeg skal nok finde dit smil igen. Du fortjener bedre end ham. Du fortjener bedre, yeah. Du fortjener bedre end ham. Jeg skal nok finde dit smil igen. Bare glem alt om stress. Glem dine problemer nu. Godmorgen, folks. Og nu skal vi ud og... Væk alle sammen, så skal jeg vågne, for vi snart skal spise. Det er 4 måneder, ikke? Jo, tror jeg. Det kom der bare for samme tid. Han er så sur. Det betyder, han ikke er sur. Når han ikke er vokset, så bliver han mega morgensur. Ja. Rene. Jeg kan ikke lige få at kigge ham ned. Kom med. Lige nu sidder vi og spiser morgenmad. På vores værelse, fordi det skal vi. Fordi vi har ikke råd til morgenmad på hotellet. Nu sidder vi i vindueskarmen og kigger ud af vinduet. Ja, sådan her på, så vi ikke smadrer gulvene. Hvad hende, Laura? Vi har været på Christiansborg og i Ondtårn. Ja, nu går vi hen på strøget. Vi skal, hvor var det, vi skulle hen til Sunset, ikke? Jo. Hvem har vi lige set? De der tatoverer der. Fra tattoo-salonen. Og det er så meget som en stjerne med vippen. Vi sidder lige på Sunset og venter på vores mad. Hvor er jeg nævnt? Hvad fanden var det? Ah, jeg ødelagde lige din burger. Din sandwich. Jeg har fået en sandwich, fordi jeg kan ikke lide det. Karolina har fået. Vi går i krig. Jeg kan nok finde smil igen. Giv mig et smil. Giv mig et smil. Glem det hele, I sagde ham. Jeg vil ikke nu, men da du var hans, vil jeg være ham. Din drømme fyr, lad mig hjælpe dig med at finde ham. Og hvis det okay, vil jeg meget gerne være ham. Vi skal nok finde bedre tider, bare du stoler på mig. Baby, lad mig være din ridder, brug min tid på dig. Gør jeg mit for at det bliver permanent. For jeg vil ikke kun være din mand, jeg vil være din ven. Du siger det kommer en dag, jeg kan ikke vente. For når jeg før... Vi er på vej til Strøget. Yes. Jeg har været på Statens Museum, du. Og nu er vi på vej ned på Strøget. Og der fik jeg jo et hosdanfald. Der giver jeg ikke slip igen. Vi skal nok finde bedre tider, bare du stoler på mig. Baby, lad mig være din ridder, brug min tid på dig. Sig dig i smil på mig, på mig. Kom, tag min arm. De har lige haft fået panik her, og de har dykket sådan lidt langsomt. Så er vi lige ved min veninde Selina her. Hej. Og en veninde Laura. Det er Rasmus' kæreste. Han er faktisk sådan lidt med nogle af mine. Åh, min hat skal over! Jeg har aldrig set sejre bukser. De hedder Anna. Og det gør Laura. Hun leder efter mos. Og nu tider hun på, hun kan ikke finde mos. Laura, hun har fundet mos nu, og nu er hun glad. Lad os skride og lad nå. Bare glem mig for jeg står. Jeg skal nok finde din smil igen. Men nu går vi lige på strøget, og vi skal tage hjem til hotellet. Fordi min fødder falder af hjemme. Vi er kommet hjem nu, ikke også, Gina? Jo, jeg skal altså lige... Jo. Eller det er faktisk kommet rigtig lang tid siden. Det er rimelig lang tid siden, vi sidst har opdateret jer og sådan noget, men det, vi har bare rendt rundt og set Speedway. Maria har taget fremmede mennesker med ind på vores værelse. Vi ser et her lækkert billede af mig, så. Ja, Gina, du ser lækker. Uha. Vi vil smutte igen seng nu, og ses bare i morgen til København dag 3. Hej hej.
skal nok finde din smil igen. Du fortjener bedre. Du fortjener bedre. Du fortjener bedre. Jeg skal nok finde din smil igen. Du fortjener bedre. Du fortjener bedre. Du fortjener bedre. Jeg skal nok finde et smil igen. Bedre end ham. Bedre end ham. Jeg skal nok finde et smil igen. Hold da op, Halle. Det var helt... Til alle AC Bieber's fans. Jeg går for jer. Peace out. Karoline, hun er sådan lidt irriteret lige nu. Og så det, hun vælger, det er, at der er en dame, der står og snakker i telefonen. Og så siger hun, at nå, prøv lige at vente, der er lige nogle 9. klasse, der skal forbi. Så siger Karoline så bare, ej, okay, vi er altså 8. Ej, okay, vi er altså 8. Hej, Christine. Jeg ved, hun ser det. Der er lige nogle venner.